Hej alle sammen. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver sådan en hestehale med sådan nogle runde nogle. Det er lidt svært at forklare, men det skal nok blive rigtig flot. Jeg har ikke prøvet det før, så nu vil jeg lige prøve at se. Først starter du med at frede dit hår rigtig godt igennem. Og så tager du dit hår om i alt dit hår herom, og så laver du en hestehale, eller hvad man skal sige. Bare sådan en lille en, hvor du bare lige sætter det sammen med dit hår her. Sådan her. Sådan her. Mit hår, det har været sat op i dag, så det er sådan lidt svært. For lidt sådan der. Ja. Så sætter du bare en lille stik i. Det var lige min mobil. Sådan der. Så har du en hestehale. Og så, jeg har ikke så langt hår. Hvis man har længere hår, så vil det være flottere. Men så starter jeg med at hive mit hår sådan her. Og så får jeg min hestehale op i. Det er som om den fordrejede sig lidt. Sådan der. Og så sætter du en elastik lidt længere ned. Her. Jeg tror kun i mit hår, der kan man måske kun få 2 elastikker i. Fordi jeg ikke har så langt hår. Men hvis man har længere hår, så kan man få nogle flere nedad. Jeg har sådan noget kort hår herinde bagved, som synes er rigtig træt, så jeg gider ikke rigtig have det mere. Så deler man op her. Og putter igennem. Og så bliver den sådan lidt skør. Så strider også lidt hår ud, fordi jeg ikke har så langt hår. Men så kan man lige putte den i elastikken her. Sådan der. De bliver lidt skøre, men så skal man bare lige udvide dem lidt. Sådan der. Så bliver den sådan lidt skør. Og det kan man sagtens gå med i skolen. Sådan hverdags. Hår. Jeg synes faktisk, det er rigtig skønt. Det er rigtig hyggeligt at have sådan noget hår. Ja. Og så til et par pæne øreringe. Sådan et par pæne øreringe. Som jeg har her. Så sådan et par pæne øreringe. Altså skulle man lige lave dem lidt bedre, fordi håret stritter lidt ud. Men sådan her. Så. Så tror jeg, en skoledag den var klar. Men mange tak, fordi I så med. Ja. Ja.